Goddag, jeg vil godt sige velkommen til Projekt Borgen, hvor vi lige om lidt skal fortælle lidt om, hvordan reglerne er for nedbrydning af porten og for skydning inden for skirmish-zonen. Som I kan se her har vi bagporten henover en stor dejlig brun port, hvor hvis man kan se det på midten af den, er der en stor firkant. Det er inden for den midte, hvor vi skal ramme med rambukken, for den er ekstra forstærket, så går den ikke i stykker. Hvis vi drejer lidt ud mod højre, så kan vi se, at der står nogle pinde foran bilerne her. Det er skirmish-zonen op mod borgen. Alt hvad der er uden for de pinde, de må skydes på, og der må skydes, og der må ikke skydes inden for den her zone. Vi skal nu vise lidt skydning uden for skirmish-zonen, og det skal selvfølgelig stoppe, lige så snart de rammer pindene. Derefter vil vi have de dejlige folk nede i plade til at bryde porten ned, så I kan se, hvordan det kommer til at foregå. Når man bryder en port ned, så råber man højt og tydeligt, porten brydes. Det giver nemlig de mennesker inde på den anden side muligheden for at trække sig væk og komme i sikkerhed. Men vi starter nu. Og nu er skirmish-zonen så er de kommet ind i skirmish-zonen, og det stopper jo så her med skydning. Dertil skal det så siges, at porten er udstyret med store onde sten, som må bruges. Bliver man ramt af sten, er man ukampdygtig. Det var en demonstration af, hvordan det skal gøres. Nu prøver vi at putte nogle pinde i, så I kan se, hvordan det reelt kommer til at ske. Sløjf det.